Hej, jeg har fået besøg af Angela, og hun vil gerne lære noget om bækkenbunden. Se, bækkenbunden, det er den muskel, der ligger hernede i bunden af bækkenet og lukker af for neden. Og det er en muskel, som jo er rigtig, rigtig vigtig at træne, når man har født børn, fordi under en fødselsdag bliver den forlænget op til 300 gange. Og nogle gange så går man lidt i stykker, så man har rigtig meget brug for at få den trænet stærk igen bagefter. Dens funktion det er, at den lukker af for gas og vand, og den er med til at holde underlivsorganerne oppe. Underlivsorganerne de består af endetarmen, livmoderen og blæren. Der er rigtig mange, der har svært ved lige at mærke, hvordan det er, de skal træne bækkenbund. Angela, når du skal knibe sammen for neden, så er det vigtigt, at du mærker det rigtige sted. Og der, hvor man mærker det, det er lige omkring endetarmens åbning og så fremad. Det, som mange de gør forkert, det er, at de tror, at det skal føles sådan rigtig meget, meget stærk muskelsammentrækning. Men det skal det ikke, fordi det er en meget, meget lille muskel, du har dernede. Så det skal nærmest føles som sådan et, hvis man kan forestille sig, sådan et blødt blåbær, man skal løfte med sin bækkenbundsmuskel. Det er vigtigt, det er, at man ikke bruger alle de andre muskler. Det vil sige, at man skal ikke bruge sine ballemuskler, man skal ikke bruge sine lårmuskler, man skal ikke bruge sine mavemuskler. Det er naturligt, at man kan mærke noget op i maven, fordi når man bruger sin bækkenbundsmuskel, så får man også automatisk gang i en af de små mavemuskler hernede. Nu vil jeg så prøve at vise, hvordan man kan sætte det der bækkenbundsknib i forbindelse med nogle aktiviteter. En ting er jo, at man kan knibe, og noget helt andet, det er, om man også kan bruge det der knib, når man får brug for det. Så hvis du lige prøver en gang at bøje benene her, og derinde, så næste gang, når du har trukket vejret ind, så aktiverer du bækkenbunden dernede, og så på udåndingen, der bevæger du det ene ben op her, og ned igen. Og så er det her, du slipper bækkenbunden og tager en ny indånding. Du prøver bare at trække vejret ind, knibe, puste og løfte dit ben, sæt det ned igen, og slap af. Og der er faktisk også nogen, som holder pause, når de har benet op. Tager en ny indånding lige for at slappe det af, og så prøver at aktivere knibet igen, og så sætter de det ned. De fleste gange, så vil jeg måske bare sige 1 gang om dagen, og så træne indtil man er træt. Fordi det giver mere til udholdenheden, end hvis man bare laver nogle få af gangen.